Kære minister, kære regionsrådsformand, kære gæster, kære medarbejdere og sidst, men bestemt ikke mindst, kære studerende. Hjertelig velkommen til Aarhus Universitets årsfest. Her på stedet har vi nu i 87 år arbejdet på at blive klogere på verden. Her drømmer vi hver eneste dag om at løse livets store og små gåder. Det gjorde den russiske kemiker Dmitri Mendelejev også. Og mange af jer kender formodentlig historien om, hvordan en drøm gav ham inspirationen til at opstille grundstoffernes periodiske system. Et af de helt store videnskabelige gennembrud. De færreste tænker nok over, at drømmen først kom til Mendelejev efter 3 dages uafbrudt, ja næsten manisk arbejde, og at det tog overvis for Mendelejev at opnå den dybgående viden om grundstofferne, som var nødvendig for at kunne sætte dem i system. Men det aspekt af historien er helt afgørende. Videnskabelig gennembrud handler nemlig ikke kun om de gyldne aha-øjeblikke, vi kender fra de klassiske anekdoter. De handler mest og alt om forarbejdet. Man kan kun drømme sig frem til løsninger på livets store gåder, hvis man har dyb faglig indsigt og arbejder hårdt. Og det gør vi på Aarhus Universitet. Og det giver resultater. Vi er et universitet i synlig og gunstig udvikling. I 2014 publicerede universitetets forskere næsten 12.000 videnskabelige artikler. Vi havde over 5.000 aktive projekter med ekstern finansiering. Og samme år forlod godt 4.000 kandidater og knap 500 Ph.D.-studerende universitetet med deres grad. Vi klarer os faktisk rigtig godt i den skarpe internationale konkurrence. Vi bidrager med stor tyngde til udviklingen af det danske samfund, og det er vi, for at sige det lige ud, stolte af på Aarhus Universitet. Et universitet er som et isbjerg, hvor publikationsdata, dimittenttal, priser og store forskningsbevillinger hører til den del af isbjerget, der ligger over havoverfladen, den del, som vi alle kan se, og ikke mindst den del, som vi kan tælle, noget vi i øvrigt bliver bedt om at gøre relativt ofte. Vi må dog ikke glemme, at den største del af isbjerget ligger under havoverfladen. Det er her fundamentet for succeshistorierne skabes. Succeshistorier, der er baseret på benhårdt arbejde og alt det, vi ikke kan tælle. Passion, kreativitet, nysgerrighed. Det er umuligt at måle værdien af de tanker og ikke mindst den omtanke og eftertanke, som vores medarbejdere og studerende lægger i deres arbejde hver eneste dag. Men selvom noget ikke kan værdisættes, så kan det stadig værdsættes. Så jeg vil godt benytte lejligheden til at sige en stor og meget, meget velment tak til vores medarbejdere, administrative såvel som videnskabelige. Det er jer, der skaber og viderefører universitetets helt særlige ånd. Det er jeres hårde arbejde, der betyder, at vi hver dag skaber viden og leverer viden til gavn for det danske samfund. Vores mange studerende fortjener ligeledes en stor tak. De bidrager i lige så høj grad til den helt særlige ånd, som kendetegner dette sted. Det gælder ikke kun, når de opholder sig i laboratorierne og i læsesalene fordybet over bøgerne. Det gælder også lige nu, hvor mange af dem markerer universitetets årsdag i parken lige uden for vinduerne og viser, at Aarhus Universitet har et helt unikt studentermiljø. I den forbindelse vil jeg gerne byde et særligt velkommen til de godt 7.000 nye bachelorstuderende, som netop er blevet optaget på Aarhus Universitet og som for første gang møder akademia. Her på stedet får I rum til at udvikle jer fagligt og menneskeligt. Tag imod og husk at tage fra. Evner forpligter, og viden er en værdifuld følgesvend igennem hele livet. Aarhus Universitet er et forskningsintensivt universitet, og vi stræber hver eneste dag på at integrere forskningsmetoder, teorier og værdier så meget som muligt i undervisningen. Det er netop det, der efter vores opfattelse sikrer et meget højt fagligt niveau i vores uddannelser. Det er her, at universitetets dimittenter for alvor kommer op i det gear, der gør dem i stand til at analysere, udfordre, skabe, ja, sågar forandre deres fremtidige arbejdspladser. Men vi har en udfordring på de danske universiteter. Det er ikke nødvendigvis en let opgave at omsætte teoretisk viden til praksis.
Og derfor er det nødvendigt, at vi forbedrer kontakten med erhvervslivet og det offentlige arbejdsmarked, og at vi indtænker kontakten i selve uddannelserne. Det er en af grundene til, at vi arbejder med at gøre specialet til en endnu mere central del af studiet. Lige nu takseres 9 ud af 10 specialer på Aarhus Universitet til 30 ECTS-point, altså et halvt års studiearbejde. Jeg tror på, at man som studerende kan få endnu mere ud af specialet, hvis man har mulighed for at bruge et helt år på det, og til ministerens beroligelse, uden at det bliver studietidsforlængende. Hvis man har mulighed for at bruge et helt år på specialet, så får man større rum til at fordybe sig og integrere forskningen i uddannelsen. Og samtidig så giver det langt bedre muligheder for, at de studerende kan samarbejde med virksomheder og offentlige og private institutioner under selve specialeprojektet. Men når vi taler om uddannelsesudvikling, så er det også nødvendigt at tale om finansieringen af uddannelserne. Jeg har sagt det tidligere fra denne talestol, men jeg finder det nødvendigt at gentage det. Universiteterne er samfundets ejendom. Vi respekterer, at folkevalgte politikere har både ret og pligt til at prioritere og omprioritere de offentlige midler. Nogle gange med vores stiltiende accept, og andre gange med vores klare tilkendegivelse af, at vi mener, at retningen er forkert. De seneste par år har vi alle talt om behovet for at øge kvaliteten af uddannelserne. Og helt ærligt, færre ressourcer er altså ikke den rette medicin. Så kære minister, vi ser ikke med forventning frem til de foreslåede 8% besparelser fordelt over 4 år på uddannelsesindtægterne. Det gør vi ikke. Og jeg er nødt til at sige, at ikke mindst et område som humaniora, som i forvejen er stærkt udfordret af både fremdriftsreformen og dimensioneringen, vil komme under et meget stort pres. Hvis forslaget bliver ophøjet til beslutning, vil vi løse opgaven, for det er vores opgave. Men lad mig sige det klart, det bliver svært, og det vil få konsekvenser for paletten af uddannelser, hvis kvalitetsniveauet skal fastholdes, og det skal det på Aarhus Universitet. Dimittenderne er nok vores allervigtigste bidrag til samfundet. Men i vores iver efter at styrke uddannelserne, må vi ikke miste fokus på forskningen. Uden stærk forskning er der ikke universitetsuddannelser med høj kvalitet. Og forskningen i sig selv bidrager særdeles substantielt til udviklingen af samfundet. Forskningen er den frugtbare jord, som alle vores andre kerneaktiviteter gror og trives i. Men jord skal have næring fra tid til anden. Det har landets politikere heldigvis erkendt. Og jeg vil gerne kvittere for, at regeringen vil fastholde de offentlige investeringer på mindst 1% af BNP. Men det kommer næppe som nogen overraskelse, at vi gerne så et øget ambitionsniveau. Det er med forskning, som det er med uddannelse, at kvalitet og ressourcer er ikke afkoblede størrelser. Og man skal ikke tage fejl af den globale konkurrence. Den er ufattelig skarp, og den skærpes dag for dag. Og når konkurrenterne fylder helium på ballonen, uden at vi gør det, så taber vi flyvehøjde relativt set. Regeringen lægger sit grundlag op til, at universiteterne skal tiltrække flere eksterne midler. Aarhus Universitet har faktisk siden 2007 øget sin indtjening af eksterne midler med mere end 50%. Og vi har bestemt appetit på mere. Der er i øjeblikket en god balance i det eksisterende offentlige rådssystem, hvor Grundforskningsfonden, det frie forskningsråd og Innovationsfonden spiller en afgørende rolle på hver deres felt. Jeg blev derfor opløftet, da jeg for nylig så ministeren citeret for, at han ikke har aktuelle planer om at ændre på fondssystemet. Stort tak for det. Som amerikanerne siger, if it ain't broke, don't fix it. Men det ændrer ikke på, at de offentlige fondes bidrag er stagnerende og måske endda vil blive reduceret i de kommende år. Til gengæld yder de private fonde et afgørende og stadig stigende bidrag til dansk forskning. Og vi skal glæde os over, at vi er beriget med fonde, der påtager sig et stort ansvar for at drive forskningen og samfundet videre. Og vi ser på Aarhus Universitet frem til at styrke samarbejdet i de kommende år. På Aarhus Universitet er vi i den grad parate til at bidrage til samfundet
med forskning, uddannelse, myndighedsrådgivning og anden videnudveksling. Vi gør det med passion, kreativitet, nysgerrighed og ikke mindst med hårdt arbejde. Vi ved nemlig godt, at for at skabe de succeshistorier, som glimter så smukt på isbjergets top, så skal der arbejdes hårdt og dedikeret under havoverfladen. Det fremgår i øvrigt klart af vores motto. Solidum petit in profundis søger i dybet den faste grund. Og ligesom det galt for Mendelejev, så er det fordi vi arbejder hårdt, at vi kan tillade os at drømme om løsninger på de helt store spørgsmål. Men for at drømmen kan blive til virkelighed, skal samfundet fortsat have mod til at give os ressourcer og frihed under ansvar. Frihed til fordybelse, passion, kreativitet og nysgerrighed. Med disse ord har jeg den store fornøjelse at give ord til dette års studentertaler, Laura Munk Petersen. Mange tak for jeres opmærksomhed.